Ja, hvad for et væddemål tænker du på, Peter? Jeg tænker på pizza. Den der ikke fanger en fisk. Så skal vi pizza. Okay. Den der får... Hvis den der ikke fanger en fisk, skylder en luder, i luderhuset. Nå ja, Så vil der snart komme en helt ny slags folkeskole, som skal have den samme frihed som de private skoler. For eksempel vil de selv skulle bestemme, Så der prisen om dagen. Så glemte jeg fandme at købe, eller så havde jeg bananer i hånden. Så havde jeg bananer. Den er god. Ej! Hvordan fanden kan jeg smide to, mand? Ej, den var god, mand. Ja, nu må vi se, om den kan noget af det. Jeg havde en stor en på her i går, eller ikke på. Jeg var lige oppe og tage spænderen. Jeg prøvede den aldrig. To gange. Har det så. Ja. Der var den sgu. Var den sgu. God fisk. Rigtig god fisk. Jeg er sgu ikke færdig endnu. Satan. Hvor fanden får den de kræfter herfra lige pludselig? Fuck det,
like a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see from up here. Ja. Peter har en. 5 kilo. Jeg kommer og filmer. Er den af? Er den god? Ja, for den. Ja. 2,5 derinde. Gør den da. Jeg skal bare ikke gå ind i grødet derovre. Jeg kan slet ikke. Den er god. Den er ikke 5, men den er sgu god. Ja. Se med hissen. Prøv lige at finde dig også. Se, nu kommer den. Er du klar? Ja. Helt sådan. Jeg er helt viklet rundt om. Den er god. Jeg er helt viklet rundt om. Ja, jeg kan godt se. Er du klar til at få den? Det er fint. Er du klar til Stor. at få den? Jamen, jeg skal lige have noget. Så det er rimelig vigtigt for den. Den kan gå med den. Det var det med lidt, eller? Den er god. Ja, tak. Du har for linen rundt om den. Vi skal bare rundt om den. Peter, rolig. Spinderen er ude. Det hele der er godt. Ja. Kæft, den er solid. Ja, den er god. Lad linen er helt smadret rundt om. Bare lige. Så lige. Nej, Peter, min kamera, kan du ikke lige. Så den lige kan se den. Ja, det kan den godt, men slet ikke færdig, jeg kan se. Hold nu kæft. Okay, næste gang der skal du have den. Ja, jeg skal nok skynde mig. Den skal bare lidt tættere på mig. Ikke punkt. Det skal sgu punkt. Ja, ja. Der står den. Ja, ja. Ja, den er ikke færdig.
Spænderne ude, spænderne ude. Spænderne ude, det er fint. Okay, jeg har bare et billede. Den er fucking, den er over 15. Ja, den er fucking stor. Har I ingen målbånd? Ja, så tag den nu. Ja, så tag den nu. Tak. Tillykke med det. Bare lidt blive i vandet. Jeg tager den og spænder væk fra den. Fuck, jeg troede jeg aldrig, jeg fik den her. Prøv at høre her. Prøv at på her. Det er mit liv. Jeg har aldrig prøvet noget så langt før. På noget. På noget. Ja, jeg skal lige have den spænder her. Den er en meter 10. Meter og næsten 15. Ja, meter og 15. Far, gå op og lige være klar til at spille. Jeg tager lige ind i vandet. Ja, så bare hurtigt ud. Når du smider den ud, så løfter du lige ud af vandet. Ja. Bare lige et sekund, sådan jeg lige. For så får du den her video her. Det var pænt af dig, du. Vent, jeg er ikke klar. Jeg er klar. Hvor fanden er helt? Det var det med at gå. Fuck, den er stor, mand. Fuck, den er stor. Ja, den er kæmpe, mand. Er du klar på? Jeg er klar. Så bare være klar. Jeg er klar. Godt, det er herovre. Ja, jeg videofilmer bare, det er fint. Okay. Så bare hold det. Ej, den er allerede klar igen. Det er godt. Ja, jeg får lov at gå. Det går. Hold nu kæft. Tillykke. Sådan, man. For satan. Gratulerer, mand. Hvad var det? Det var 5. Det var 115 cm. Det var rigtig bred. Hold kæft, det var god. Fik du overhovedet billedet? Skulle jeg tage et? Nej, du håber. Fuck, det var god, mand. Øj, det var godt. Far der, han siger, den er 10 kilo, så tænker jeg, okay, så kommer han, så ser jeg bare den monster. Det er jo ikke set. Ej, måske skal jeg balle det, da jeg vil jo. Det skal man gøre. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me.